hvad? Det er venstre. Jeg er lidt herover først, fordi jeg kan få nogen her. Det var fint. Og så er det endnu mig, så er det flot. Meget, meget flot. Og så må man ikke lige tæt der. Okay, og så venter han, fordi han tænker, hun har en trevlig holdende halv ud på vejen. Yes, yes. Det var sådan. Tak for det. Så flytter han sin målbind til mikrofonen. Fint, tak. Fint, fint. Jeg kan ikke sige, at han målbind vil grave lidt op over øjnene. Ja, så er det jo sådan lidt svært, om jeg har en. Ja, det er det. Så er det. Hvad stemmer du her? 50. 50, okay. Det lyder godt. Det er også der, hvor der er nogle hæftige bump på en vej med 50. Men dernede står der, at der er en 30-zone, der slutter, så der er nok været 30 skridt på sted. Så må det ikke den 30-zone så? Jo. Det tror jeg også.